Dette er fortællingen om, hvordan nogle magre år i svensk landbrugssamfund fremtvang et behov for iværksætterånd, og hvordan dette førte til nutidens Mora Amatur. I begyndelsen af 1700-tallet blev bønderne i byen Østnord uden for Mora i Dalarna tvunget til at finde nye områder at tjene til dagen og vejen på. Simpelthen fordi jorden ikke levede op til forventningerne. Byens lange håndværkstradition startede med de nu så velkendte Mora-standure. Fremstillingen blev til en beskæftigelse, der i flere år optog indbyggerne og holdt dem op om natten. Da fremstillingen blev urentabel, gik indbyggerne over til at fremstille symaskiner. Messingstøberen Frost Mattsson var en ung iværksætter, der støbte urhjul til motorurene, samt dekorationer til egnens folkedragter, bjælder og seletøjsbeslag til heste. I 1876 støbte han sin første vandhane, og dermed tog en ny håndværkstradition sin begyndelse i byens værksteder. Frost Matts sønner, der senere overtog virksomheden, havde forskellige opfattelser af virksomhedens fremtid. Efter en årlang strejke tog den ene bror i 1927 de 12 mænd, han anså for at være de bedste håndværkere, med sig tværs over gaden og startede Mora Amatur. Resten er, som man siger, historie. I dag har Mora Amatur en af Nordeuropas største og mest moderne armaturfabrikker. Funktion, energi og miljø. Vores omtanke for miljøet er ikke påtvunget. Den er resultatet af et langsigtet arbejde, der allerede begyndte i 1970'erne, før begreber som klimaforandringer og klimasmart var almindeligt udbredt. Vi har gennem mange år lært os selv at arbejde med et helhedsbillede, der har udmøntet sig i miljøkonceptet EcoSafe. Det er vores mål hele tiden at reducere miljøbelastningen i forbindelse med fremstilling og transport. Og derefter er det brugernes tur til at gøre deres for miljøet. Energisparesystemet Mora ESE, kombineret med Mora Eco, betyder, at du kan opnå en besparelse på op til 40% på dine vandudgifter. Vores internetbaserede værktøj, Energikalkulator, hjælper dig med at beregne, hvor meget energi, hvor mange penge og i det lange løb, hvor meget miljøpåvirkning din husholdning kan spare ved hjælp af Mora Amatur. I sidste ende er vores produkter fuldstændig genbrugelige, og emballagerne er nemme at kildesortere. Vi ønsker ikke at være almindelige. Hvordan kan vi være det, når vores primære egenskaber er hinandens modsætninger, tradition og innovation? Hos Mora Amatur er de hinandens forudsætninger. Innovation er vores tradition. Vi stiller os ikke tilfredse med færdige løsninger, men stræber altid efter at fuldende formernes funktion. Uden den vision havde vi ikke været, hvor vi er i dag. Vi ønsker ikke at bestemme over, hvordan en bolig skal udformes. Vi vil hellere inspirere kunderne til at træffe deres eget valg ud fra de muligheder, vi tilbyder. Det er vigtigt, at kunderne har frihed til at sætte deres eget præg på deres køkkener og badeværelser. Mora Amatur skaber forudsætninger for dette. På trods af vores tekniske baggrund brænder vi hos Mora Amatur for de smukke ting i livet. Vi håber, du har det på samme måde.